pakkefeltterapi er effektiv og nænsom behandling af angst, fobier, stress, afhængighed, vrede, traumer, smerter osv. Ved at tappe på bestemte punkter på kroppen, vil du efterfølgende opleve, at du kan tænke på det, du tidligere anså som et problem, uden at føle ubehag. Med TFT behøver du ikke analysere dig frem til, hvorfor et problem er opstået. Du skal under behandling i stedet mærke dit problem, samtidig med, at du tapper selv. En behandling tager typisk 90 minutter, hvor du vil opleve, at du efterfølgende føler større overskud og glæde i din dagligdag.